Som mange af jer nok ved, så har Fortnite altså tilføjet sko eller sneakers inden til Fortnite. Det er super fedt. Jeg har lige fået købt et par Jordan 4 sko. Og det fedeste ved det her, det er lidt, at jeg har en del Jordan 4 sko i virkeligheden. Altså jeg går ret meget op i sko selv, eller sådan prøver at købe nogle sko, som jeg selv synes er fede. Og måske heller ikke lige de billigste sko. Jeg går ret meget op i sko, sådan føler jeg. Det er i hvert fald okay meget. Så ja, jeg har en del af de her Jordan 4 sko i virkeligheden. Og jeg går en del i dem nogle gange. Men jeg tænkte simpelthen, at det var på sin plads, at jeg ligesom også fik det ind i Fortnite. Og så har jeg faktisk et skin, der passer rigtig, rigtig godt til. Prøv lige engang at se det her. De grønne sneakers og det grønne lime skin nærmest. Altså, det ser mega, mega sejt ud. Jeg tror, har jeg ikke slået det der reactive til permanent? Det burde jeg altså have. Reactive on. Jeg ved ikke, hvad reactive helt præcis gør. Hvis der er nogen af jer, der ved det, må I rigtig gerne skrive det i kommentarfeltet. Det er i hvert fald mega, mega cool. Og jeg tænker, i dag der skal vi prøve at vinde med det her skin. Og med de helt nye sneakers her, der næsten lige er droppet. Mega, mega fede. Men før vi lige starter, vil jeg lige sige til jer alle sammen, hashtag reklame. Hvis I ikke allerede bruger en kode i itemshoppen, så har jeg altså en kode, der hedder Shadies. I skriver SHA. DUS, trykker search, og bum, så har jeg altså brugt den ind i itemshoppen. Det vil jeg så kæmpe stor pris på, hvis det kan gøre i hvert fald, så vil det virkelig, virkelig støtte mig meget. Kan vi lige snakke om, at Snoop Dogg også har sin egen bil herinde? Den er altså også ud i Rocket League. Mega cool. Og en helt anden ting, jeg lige skal nævne, fordi det er nødt til, nu nærmer vi os datoen nemlig. Den 29. november er der selvfølgelig Black Friday. Det holder vi på Geek. Det vil sige, at det er altså Geek, der laver en livestream i 24 timer. Jeg kommer hen kl. 9 om morgenen, umiddelbart. Tror det er omkring jeg kommer. Og så kommer jeg altså til at være der hele dagen. Og det betyder altså også, at der kommer nye drops, der kommer nyt merchandise ud på mit nyt Shady's merchandise kommer der i hvert fald ud. Det kommer ud. Og så kommer der også blackboxes, hvor man altså kan spare en masse penge på alle mulige former for merchandise. Det bliver mega, mega cool i hvert fald. Jeg tænker, at vi skal op in-game og se, om vi faktisk kan vinde et game. Det var jo lidt tid siden, jeg spiller Fortnite, så spørgsmålet er, om jeg er lidt rusten. Det ved jeg ikke. Lad os lige prøve. By the way, jeg har lidt en idé til en video, og I må gerne lige skrive noget i kommentarfeltet, om det, I synes, det er en god idé. Og så like også lige, når jeg er på vej derned. Det bliver mega fedt. Kan vi lige ramme med, hvis vi siger 500 likes på den her video? Det går mega cool i hvert fald. Så viser det i hvert fald, at I gerne vil se mere Fortnite. Men jeg havde lidt en idé om, at vi skal prøve at lade Milo bestemme på et tidspunkt. Hvis I ikke vidste, så Milo, det er min kat. Jeg gad godt prøve at få ham til at bestemme, hvor vi skulle lande henne. På en eller anden mega fed måde. Så hvis I synes, det er en fed idé, smid et like på videoen, skriv det i kommentarfeltet. Det går mega fedt i hvert fald. Og lad os så lige se, hvor end vi skal droppe i dag. Jeg tænker måske noget Pleasant Park. Jeg skal over have kills, men ikke for mange mennesker. Altså, der er ikke alt for mange mennesker, der lander Pleasant. Men alligevel så er det mange nok til, at jeg kan få nogle kills. Hvis jeg i hvert fald overlever. Jeg skal lige sige, jeg er nok mega rusten lige nu. Det er det mit første game i dag. Faktisk kan jeg slet ikke spille computer i dag. Jeg er lige sådan, man får en computer. Og nu sidder jeg her, og klokken er 20 om aftenen, så i det mindste er det ikke så sent, vel? Det er ikke så sent, som jeg plejer nogle gange at sidde og game. Enten er det en fordel, ellers er det en ulempe. Det ved jeg ikke. Okay, jeg ved ikke, hvilket hus vi skal gå efter til start, men måske vi skal gå efter nogle af dem herovre. De plejer i hvert fald at være rimelig gode. Der plejer ikke loot lige på toppen af det her hus. Det håber jeg, det gør. Det gør der i hvert fald. Der er en pistol lige der. Lad os komme indenfor. Der er en inde i huset. Okay. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg gør det her. Okay, er jeg lidt stuck her, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, der er mennesker over alt omkring mig. Og en af dem har en jetpack. Kom nu her. Fik ham. Jeg er nødt til at komme væk herfra. Jeg har en jetpack lige nu. Men jeg er så low. Et hit mere, så er jeg død. Hvor der er kister hen. Der er kister hen. Please, giv mig et eller andet healing. Jeg skal virkelig bruge healing. Åh, der er healing der. Okay, der var seriøst en minister nede. Jeg nåede bare ikke at få fat på dem. Hvad hvis jeg bare croucher rundt og går nedenunder? Jeg tror også, jeg mistede en bedre shotgun. Havde jeg ikke en grøn shotgun? Jeg er ikke sikker. Det der var mere hen for sandt, tror jeg. Oh my god. Åh, det er lækkert, det her. En charge shotgun. Ved du, jeg har lyst til at tage den, men samtidig så ikke. For jeg kommer ikke til at huske at charge shotgunen. Det ved jeg ikke gør, så jeg tager den faktisk ikke. Det kan godt være, at det er dumt at gøre, men det kan jeg simpelthen ikke få mig selv til. Okay, lad os lige se her. Nu klarer vi også en mission med at få shield. Ikke dumt, ikke dumt. Lad os lige finde et medkit eller noget sted, hvis det er muligt. Det kunne jeg rigtig godt bruge, nemlig. Og der er bare ingenting herinde. Hvor er menneskerne? Jeg kan høre dem. Okay, så der er fight dernede eller noget sted. Men ligger der stadig det loot fra før? Så kan jeg få minis nemlig. Oh, en assault rifle her. En tag. Oh, og min shotgun ligger der stadig. Nej, det er genialt. Okay, jeg skal også bruge nogle mats. Hvis jeg ikke har nogle mats her, så overlever jeg heller ikke. Åh oh, nej, jeg kan høre mennesker. Han er jo så inde i huset.
Oh my god, han står bare derinde. Okay, jeg ramte ham lidt. Oh my god, fik ham. Let's go. Vi skal væk herfra. Nej, okay, okay. Det var sådan også dårlige ting, jeg havde. Jeg havde ikke noget til at heale mig op med liv. Virkelig skidt. Ej, der var bare ingen medkits eller noget. Men jeg skal også lige lære de der guns at kende, fordi der er virkelig nogle mærkelige guns. Den der Rapid Fire SMG er virkelig OP til gengæld. Det skal jeg nok lige bruge noget mere, tror jeg. Den skød godt nok hurtigt, men der er godt nok kun 20 skud i. Men alligevel. Okay, vi er i gang igen. Jeg har landet Retail Row. Jeg ved ikke, om det her det var smart, men jeg har simpelthen fået en grappler til at starte med. Det klager jeg godt nok ikke over. Det er seriøst bare det mest OP-våben i spillet, efter min mening. Det ved jeg ikke, om det faktisk er. Jeg synes, det er ret OP, fordi det gør ligesom, at man kan komme væk lidt hurtigere med jetpacken. Jetpacken er ret skød. Okay, lad os lige se her. Rapid Fire SMG. Klager ikke. Vi mangler bare en shotgun, og så har vi seriøst alt, hvad jeg skal bruge. Jeg kunne godt tage den der Tactical Assault, men det gider jeg faktisk ikke, fordi jeg føler, at den normale gun her, den er lidt bedre. Decoys! Men hvad er det, det kan? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Lad os lige prøve at se her. Nu er det ikke til at spawne en figur mig selv. Det er det i hvert fald. Vi spawner bare nogle stykker rundt omkring. Åh nej. Oh my god, den her Rapid Fire SMG er vanvittig jo. Oh my god, det var nemt at få det kill. Hold da op, den skader. Jeg har synes aldrig set en våben skade så meget i det spillet. Det er jo sindssygt. Fuldstændig crazy. Og nu har vi to, hvad de hedder. Åh, det er en charge shotgun, dang it. Ved du hvad, skal vi ikke skifte granaterne ud? Fordi lige nu har jeg, så kan jeg have to grapplers. Så kan jeg bare grapple rundt. Hvad får vi her? Assault rifle igen. Det er ikke lige, hvad jeg mangler. Altså, jeg kunne godt bruge noget bedre loot. Og en anden shotgun. Meget gerne. Fordi den her shotgun her, den kommer ikke særlig langt med. Okay, den helt gamle tactical submachine gun er tilbage. Det vidste jeg ikke engang. Men okay, fantastisk. Og nu skifter vi lige ud her. Okay, fedt. Spørgsmålet er, om der overhovedet er flere her i retail. Altså, jeg følte ikke rigtig, at jeg kunne se nogen, der landede sammen med mig. Der var selvfølgelig en, der kom til sidst. Det så jeg jo. Men altså, der var faktisk ikke rigtig nogen, der landede her. Åh, der er normal pump. Let's go. Okay, altså selvom den er god, jeg tager hellere en normal pump. Fordi der ved jeg, at jeg kan finde ud af den. Og der er selvfølgelig også lidt big shield. Fantastisk. Altså det her, det synes jeg er en fantastisk game indtil videre. Jeg har rimelig godt loot. Det er i hvert fald noget loot, jeg er rimelig tilfreds med. Hørte jeg ikke lige skud? Det gør jeg. Okay, der er skud den her vej. Jeg tror, vi løber derover, men vi tager bare ziplinesene op af det her. Kan man ikke det? Vi er enige om, det er ziplines, ikke? Jeg håber godt nok, det er. Det er det. Fantastisk. Vi skynder os bare op her. Og så bare videre over. De burde gerne være lige hernede, ikke? Er de ikke der? Det var det. Jeg er helt sikker på, at det er dernede fra, det kom. Oh my god, jeg var lige ved at dø der. Okay, kan vi ikke gøre sådan her? Bum. Ej, jeg skal opad. There we go, ikke? Så kan vi flyve herned af. Okay, så er det bare med at finde ud af, hvor de er. Hvor befinder de her mennesker sig? Nu er vi i Spaghetti Grotto. Der har jeg ikke været før. Jeg kan se, han står der. Han stod lige dernede. Så vi ved, hvor han er. Ved du hvad, det kan godt være lidt dumt at tage den fight. Burde vi ikke bare løbe egentlig? Jeg har det okay lige nu. Hvad mindre han løber ud her? Jeg kan godt lige prøve at få nogle hits på ham. Åh, dang it. Okay, det var måske dumt. Det ved jeg ikke. Jeg tror, vi løber. Jeg skal ikke nyde noget af det her. Jeg skal ikke dø på det her. Det har jeg ikke lyst til. Ej, come on. Lad mig nu ramme det træ. Tak. Sådan der. Kan jeg se ham? Jeg kan ikke se ham. Okay, han er efter mig. Det ved jeg. Han vil gerne have mig ud. Men kan jeg få flere drops? Der er også et drop heroppe jo. Oh my god, er jeg bare jordens heldigste person? Åh, det troede jeg var. Burde vi ikke bare gå for det der? Fik ham. Stærkt. Okay. Han havde også en sniper og alt muligt. Jeg holder faktisk min tag. Altså, der ligger en blå pump. Men jeg tror, jeg beholder min tag, fordi den gik faktisk godt med den. Jeg følte, det er fint nok at have den. Spørgsmålet om jeg burde køre sniper i stedet for her. Bare sådan, så vi har et eller andet til at skyde med, der er virkelig skader. Åh, men jeg føler også bare den der Rapid Fire, som giver den der OP. Ej, ved du hvad, vi kører det her. Det her loadout. Det er det, vi kører.
Så finder vi ud af, om det er dumt at køre det. Ved du hvad, jeg tror, det var helt fint at køre. Nu vil jeg bare gerne have den der, og det er problemet, fordi Slurp Juice er jo mega OP. Ej, det kan vi ikke have med os. Det kan vi ikke, så er jeg nødt til at spare noget væk, og det gør vi ikke. Jeg skal ikke af med noget af det, jeg har på mig lige nu. Det er så OP ting. Put man i det, tage Slurp Juice'en i stedet for minisene. Det er spørgsmålet. Altså, problemet er bare, jeg ved ikke, om jeg bliver så low. Minis er bare så nemt. Men vi kan da godt bare lade den der Slurp ligge heroppe, fordi lige nu har vi zonen med os. Jeg skal måske bare lige have bilen over, så vi kan køre væk. Og så lader vi den bare ligge for nu, og hvis det så er tilfældigvis, at der er en anden, der rammer mig med et skud, så kan jeg da poppe Slurpen i stedet for at bruge minis og alt muligt andet. Åh, der er mennesker. Selvfølgelig er der dem. Fedt, den springer i luften nu. Kom nu her. Ja tak, vi får ham ud, og han får ikke engang et hit på mig. Det er så godt det her. Okay. Flere minis. Kan da ikke klage. Der er også en heavy assault, men åh, det er en lille heavy. Jeg kommer ikke til at køre heavy, det gider jeg simpelthen ikke. Det gider jeg bare ikke. Vi kører bare det her loot, jeg har nu. Det er også fint. Er det botcher mod egentlig? Det spørgsmål, om det er det, fordi jeg føler virkelig ikke, de gjorde særlig meget. Ham der gjorde i hvert fald ikke særlig meget. Jeg skal op på bjerget. Hvis jeg har en high ground, så er vi da lidt mere safe, tænker jeg. Der er ikke mennesker hernede af, vel? Nej. Okay. Hvor kan jeg finde mennesker? Jeg kan synes ikke se nogen heroppe fra. Det er måske også en lidt stor zone allerede at sidde på et bjerg og campe i, men altså, jeg er 12 tilbage. Det er ikke mange mennesker, der er tilbage, så jeg er nødt til bare at spille safe lige nu, føler jeg. Ej, jeg finder også big shields. Det her, det er seriøst skidt. Jeg finder big shields, og jeg finder slurps og alt muligt andet. Altså, det er overhovedet ikke det, jeg skal bruge lige nu. Og nu er slurp-effekten også ude, altså. Er det en mythic? Nej, det er en chuck cannon. Okay, den er lidt ligegyldig, tror jeg. Er det en, der både giver shield og liv? Det tror jeg lidt, det er, fordi altså, normalt så hedder den jo... jeg kan ikke engang huske, hvad den normale hedder. Den der bare skyder liv. Det er bandage eller andet, halløj. Der har i hvert fald været stor fight her. Der er også skud. Spørgsmålet er, hvor de kom fra. Åh, vi skal lige passe på rundt om mig her. Der er mennesker. Dang it. Okay. Fedt. Jeg fik et chok der. Kæmpe chok. Jeg kører en omvej. Vi tager bilen og kører. Ej, du skal ikke ramme nok. Du rammer ikke nok gange. Det gør du ikke. Prøv at, han kan ikke følge efter mig her. Umuligt, han vælger at gøre det. Jeg tænker bare, hvis jeg kører ud langs zonen... Ej, han prøver at cutte mig af, gør han ikke? Ellers prøver han at flygte nu. Jeg kunne godt tænke sig, at han gør det. Åh, men kan jeg lige få et snipe? Dang it. Jeg mistede liv! No! Okay, nu er det bare mere at få fart på. Jeg kører ind igennem her. Please, smadre den. Ja tak, okay godt. Vi kan godt komme udenom her, uden at dø. Ikke også? Hvordan gør vi lige det? Hvordan kommer jeg lige op og får high ground her? Det er dumt at køre rundt i bilen. Det er det faktisk. Eller det er smart, fordi man ikke tager sådan en skade, hvis der er nogen, der skyder. Men det er dumt, fordi folk kan høre mig. Så alle ved, hvor jeg er. Okay, vi står faktisk godt i forhold til zonen. Vi kan nemt komme ind. Jeg tror bare, vi løber op her. Se om vi kan få noget ground heroppe. Okay, 5 tilbage. Ikke dumt. Se, hvis jeg bare sidder bag et træ herude, så handler det bare om at sørge for, at der ikke lige kommer mennesker. Åh, der sidder en og skyder deroppe med bue. Skal jeg gå for snipet? Jeg var en centimeter fra! Ej, hvor er det ærgerligt! Okay, han har spottet mig nu. Han ved, hvor jeg sidder. Okay, han har boombow. Fantastisk, altså. Det vil sige, at han faktisk godt kan ramme mig, hvis han rammer heldigt nok. Men man kan sige, så længe jeg bare bliver siddende ned bag det her træ, så er der ikke rigtig nogen, der kommer hen til mig. Nej, dang it. Kom nu. Hvor er han? Åh, nej. Okay. Stress. Det er ikke godt. Nej. Hvis jeg vil overleve mod ham der, så skal jeg ned herfra. Vi er nødt til bare at flygte. Kom over på det der bjerg. Ja, tak. Vent lidt, den her. Big shield! Ja tak! Lad os lige få det poppet helt. Ja tak. Jeg har brugt alt for mange mats på det her. Der er godt nok heller ikke mange tilbage nu. Jeg skal op på det der bjerg. Det er nødt til. Men der er også en anden på vej derop. Så det her bliver risky. Det er faktisk flere deroppe. Okay, vi skal ned igen. Ned igen! Go! Okay, nu sidder vi bare herunder. Please.
Jeg sidder bare stille lige nu og camper. Nej. Come on, jeg kan godt vinde det her. Jeg kan godt. Smart nok. Oh, der er fight. Kun 3 tilbage nu. Altså, de bruger alle deres mats deroppe, men ham der har jo så lige fået en masse, fordi han der dræbte en. Det er ham derovre, der skal bevæge sig først. Er jo så god. Ja. Nej, jeg ramte ikke det der. Nej, kom nu. Okay, jeg sidder her. Okay, vi er live. Vi holder den her kørende. Oh my god, jeg har ikke mange mats nu. Vi snakker under 600 mats. Jeg skulle sige under 500. Ikke under 500. Bare lad dem fight, så jeg kan clean op, fordi jeg har ikke mere healing end, minis lige nu. Oh my god. Jeg har ikke flere skud i min min grappler er broken. Der er no way, jeg taber på det her. Et liv! Jeg dør her. Ja nej, jeg dør til zonen! Nej! Nej, hvorfor dør jeg til det der? Det er simpelthen fordi min grappler løb tør, ellers havde jeg kunne komme rundt. Ej, hvor er det ærgerligt. Ham der dør nu. Gør han ikke? Jo, han gør i hvert fald. Okay. Folkens, seriøst, det blev så svært at vinde i Fortnite. Jeg ved ikke, hvad der sker for det her. Men jeg kom der i nogle levels, gør jeg ikke det? Jeg tror da, jeg kom nogle levels op for det her, gør jeg ikke? Jo, 3 levels. Ikke dumt. Lad os da lige hurtigt komme ind i Battle Pass her og lige få claimet nogle flere sider. Kan vi ikke? Vi kan ikke claim den der helt endnu. Vi kan det mindste claim nogle V-Bucks. Det klager jeg ikke over. Jeg vil gerne have flere V-Bucks. Og der er da også din emote til mig. Men altså, det er lækkert. Lad os få den her. Hvad er det for en? Okay, jeg ved ikke, hvad det her er for noget mærkeligt noget. Nå, men fedt nok, så har vi da fået de ting. Hvis du nåede den her video, så skynd dig at smide et kæmpe like. Subscribe til kanalen, det vil jeg blive mega, mega glad for. Og hvis du gerne vil se mere, så skal du altså like videoen her og skrive noget i kommentarfeltet. Så kommer der i hvert fald snart en video ud med Milo, hvor han bestemmer, hvor vi skal lande ind i Fortnite. Og ellers, så tror jeg ikke, der er så meget at sige ind. Jeg håber, I vil se næste video. Der er en video på skærmen her, I kan klikke på. Og ellers så, så er der en masse videoer på kanalen. Vi ses i næste. Hej.